For et par uger siden var chefen for Instagram ude og sige følgende. And I want to start by saying we're no longer a photo sharing app or a square photo sharing app. Skabte det panik blandt fotokreatører over hele verden? Ja, det tror jeg da nok lige, det gjorde. Og en del har allerede været ude og kommentere på det. Blandt andet så har The Icelandic Guy sagt følgende. Then this obviously sucks. Bear in mind, this is just, if you want your account to grow. Men også Pat Kay har været ude og kommentere det. Because we've known this slow death has been occurring for so long now it's kind of finally like, okay, we have that final nail in the coffin. Og Hey Dominic har også kommenteret på det. Because I tell you how it is, right now the potential to really blow up, especially short term, is as big as it's ever been while they're playing around with the recommendation systems. We've seen that in the past. Så der er meninger nok. Men hvad er egentlig hovedhal i alt det her? Ja, det er svært at sige. Og chefen for Instagram, Adam Mosseri, siger der også, at det er en foreløbig plan. Men jeg har forsøgt at gennemskue, hvad det betyder for kreatører som mig selv. The first is creators, and I've talked a lot about creators and trying to help them make a living. Om det betyder, at man vil lave monitorisering, så kreatører kan tjene penge på deres upload, ligesom på YouTube. Ja, det melder historien ikke rigtig noget om. Men det står helt klart, at hvis man vil basere sin konto på kun stillbilleder, så går man svær tid i møde på Instagram, hvis man gerne vil vækste. Fremover vil video i alle former for videoklip, altså Reels, IGTV og så videre, være formfordelt over for stillbilleder, når det gælder visninger. Rigtig mange fotografer, de har brugt Instagram gennem tiden som deres udstillingsvindue. Det har jeg også selv gjort. Og ligesom mange andre har jeg også kunne mærke en stor nedgang i views og like på mine billeder. Og hvad gør man så? Ja, man kan jo vælge en af 3 ting. Man kan fortsætte som altid og være glad for de følgere, man har, og være ligeglad med, om man følger trendsene og om antallet af følgere vokser. Man kan også gå med på trenden og begynde at lave små reels. For eksempel små bag kameraet klip, og på den måde håbe at trække nye følgere til. Man kan også eventuelt supplere med nogle stillbilleder og håbe på, at ens følgere stadigvæk kan lide den slags. Det tredje, det må jo være at finde en anden platform. Det kan nok blive svært, for det er ikke ret meget, der matcher Instagram. De bedste bud bliver nok Facebook eller Twitter. Men da de ikke er skruet sammen på helt samme måde, ikke bliver brugt på helt samme måde, så kan det nok godt være en udfordring. Personligt vælger jeg nok løsning 2. I første omgang vil jeg nok lave nogle små reels med bag om scenen og lidt om fotos. Så nogle små korte klip af de YouTube-videoer, jeg laver. Men jeg opgiver nok ikke at uploade stillbilleder også. For det er jo helt essensen på, at jeg er på Instagram. Så det er vel en blanding mellem løsning 1 og løsning 2. Men hvad med jer derude? Hvilke tanker gør I jer? Skriv Paulina i kommentarfeltet, og lad os give hinanden noget inspiration til, hvordan man kommer videre på Instagram. Mange har kaldt det her for enden på Instagram. Men det Instagram jo reelt set gerne vil, det er, at de vil gerne lege på den samme legeplads som alle de andre. Især TikTok og efterhånden også YouTube. Især nu, når YouTube de har lanceret short på deres mobilplatform. Jeg må indrømme, jeg ved ikke rigtig, om det er godt eller skidt. Jeg forstår godt beslutningen. Men det, som Instagram tilbyder på Reels lige nu, er efter min opfattelse meget begrænset. I hvert fald så er 90% af det, jeg får tilbudt på Reels, direkte taget fra TikTok. De kan vende den udvikling, f.eks. ved at belønne originalt indhold, med f.eks. reklamebetaling, som vi ser det på YouTube. Jamen, så har de måske en chance for at skabe noget unikt.
Men hvis det bare er for at være en kopi af TikTok og YouTube Short, så giver det ikke ret store chancer. Jeg tror ikke på, at der er plads til endnu en med det samme indhold som alle de andre. Jeg forstår udmærket godt, at Instagram kan se, at de andre platformer er populære, og det vil de selvfølgelig også gerne have en bid af kagen. Det giver skam god mening. Det er klart, det her det er ikke noget, der sker over natten. Det kommer til at tage måneder, og jeg tvivler på, at vi ser noget endeligt resultat og algoritmer før på den anden side af jul. Så indtil da må vi nok finde os i mange frustrerede timer, hvor det man lavede i går, det klarer sig ikke som det tilsvarende man lavede i forgårs. Det er i hvert fald det, man læser mellem linjerne på det, Adam Mosseri han siger i sit indslag. Et gammelt ordsprog siger, at det skal være skidt, før det er godt. Jeg tror, det kommer til at passe meget godt i den her sammenhæng. For når man vil lave så store ændringer, og man indrømmer, at det kommer til at ske gradvis, så tror jeg, at vi skal forvente en lang periode, hvor hver gang vi tror, at vi har gennemskuddet algoritmerne, så bliver der lavet om på det igen, og så kan vi starte forfra til stor frustration. Så for nu at opsummere det hele, så skal vi altså forvente, at Instagram, det er ikke Instagram, som vi kender det, og alle algoritmerne, jamen, de vil gradvist blive ændret til fordel for video. Stillbilleder, det bliver ikke bandlyst, men vil få en sekundær rolle. Så det er IGTV og Reels, der lige nu har fremgang. Personligt så vil jeg fortsætte med at uploade stillbilleder. Men jeg vil også forsøge mig med nogle videoklips og nogle Reels. Og så må tiden ellers vise, hvordan det går, når vi kommer hen på den anden side af jul. Men før da kommer jeg ikke til at tage en beslutning for, om Instagram det er platformen for mig. Jeg håber, jeg har hjulpet et par stykker til bedre at forstå, hvad der pt. Lige nu sker på Instagram. Eller har hjulpet nogen til at beslutte, hvad de vil bruge Instagram til fremover. Så giv mig da lige en thumbs up, hvis I synes, at det var brugbart. Derudover så har jeg kun tilbage at sige tak, fordi du abonnerer på min kanal, og tak fordi du så med.